Så kører du. Velkommen til McDonald's, hvad kan jeg hjælpe dig? Hej, jeg vil gerne have en cheeseburger. Ja, Ja, det var det. vi har en mellemcola på tilbud til 15 kroner til noget. Så mange penge har jeg ikke med. Okay, 10 kroner i næste vindue så. Fint, godt så. Jeg er bange. Nej. Okay, undercover her. Øj, det er koldt. Ja. Goddag. Skal jeg lige finde? Mange penge har du ikke med. Jamen, det er fordi, jeg skal også sætte sig fri. Værsgo. Nå. Ja, altså jeg skal skrive. Nå, det er det, du skal. Ja. Mange tak. Hej. Det var da ikke så slemt. Nej. Så det bliver ikke så surt. Det er så sjovt. Forhindring. Ja da. Hun tager den over. Ja, det er Sådan. Hej, jeg var selv. Mange tak. Hej. Sådan. Jeg er glad.